Det, der er mobningens vigtigste drivkraft, det er et dårligt socialt klima i den gruppe, hvor der sker mobning. Og det, der så sker, når klimaet rammes på den negative måde, det er, at der er nogle kræfter, som der allerede eksisterer mellem mennesker, som på forskellige måder bliver forstærket. Og der er især to kræfter, som vi har beskæftiget os med i vores forskergruppe, som vi kan se har betydning. Den ene kraft, det er menneskets angst for at blive socialt ekskluderet. Det ligger dybt iboende i os, for vi kan ikke klare os som mennesker alene i verden. Det er det, at vi er sammen med andre mennesker, der gør os til mennesker. Det er den ene kraft, men den er kombineret med en anden kraft, som man kunne sige i virkeligheden var mere positiv, og det er menneskets længsel efter at høre til. Også kaldt på engelsk longing for belonging. Og det er også en kraft, vi allerede kommer med, og som kommer i spil med andre mennesker. Men de to kræfter, angsten for at blive ekskluderet socialt, og længsen efter at høre til, de to kræfter kommer særlig meget i spil, når det sociale klima er dårligt.